Der er to ting, man i hvert fald ikke må i Givskuds Hoge. Ryge eller røre ved de nuttede løveunger. Okay, til det der med ikke at ryge, men øv til det der med løveungerne. Og hvorfor er det, man ikke lige må det? Jamen, det er der sådan set to årsager til. Sådan nogle små løveunger som de her, der er der en væsentlig risiko for, at de kan blive fejlpræget, hvis vi har for meget med dem at gøre. Og det er vi ikke interesseret i. Vi vil meget gerne have, at de beholder deres naturlige adfærd. Den anden årsag er, at det er et forkert signal at sende. Løver er ikke lavet til at sidde i favnen hos mennesker. De er lavet til at have et løveliv. Så derfor vil vi ikke have al den her omgang med vores dyr. Vi vil gerne have, at vi kan samarbejde med dem i den daglige pasning. Men vi vil ikke signalere, at det er kæledyr, og de her små unger bliver jo altså lige så store som mor der engang. Og så kan det godt være, at de er præget og halvtamme, men de er så alligevel livsens farlige. Så det er et spørgsmål om at have mindst mulig kontakt med dem. Vili, deres dyrepasser, skal jo ind og gøre rent efter dem. Og deres mor er så inde i en anden bås. Men de ser ikke ud til at være særligt tilfredse med det, synes jeg. Nej, altså det er jo sådan, at når man ikke har den her tætte omgang med dyrene, så vil sådan nogle løveunger jo opfatte alt, der kommer, som værende potentielt farligt. De kan ikke vide, om dyrepasseren er en anden løve eller en anden farlig rovdyr. Så derfor er de selvfølgelig ikke så glade for, at man kommer tæt på dem, og de vil forsøge at vase og se lidt sure ud, selvom de måske ikke er så skrækindjagende endnu. Men de bryder sig ikke om, at man kommer tæt på dem. Det er kun mor, der skal være tæt på. Deres væsen, svarer det til, at det er, fordi de er ved at være rigtig farlige løver? Eller øve sig på det? Ja, det er jo det. Altså, deres adfærd minder jo om den voksne løve. Og de kan jo ikke, så længe de er så små, kan de ikke rigtig flygte nogen steder hen. Så de vælger løsning to der, det er at forsøge at se lidt farlige ud. Og det kan man så sige, at de slipper mere eller mindre heldige fra. Hun er førstegangsmor, men hun gør det godt, gør hun ikke? Jo, hun gør det faktisk rigtig fint, og det, der er en meget stor kvalitet ved hende, det er, at hun er meget rolig i forhold til os, og det gør alting meget nemmere for os. Så hun er en god mor. Det sker tit, det at når de får ungerne, at så bliver de noget mere aggressive og hysteriske. Hvor lang tid vil der gå, før at de kan komme sammen med resten af flokken? Det går typisk op imod 3 måneder, før vi begynder at introducere dem, og så er det stadigvæk en lang og gradvis proces, hvor at hunderne bliver sat sammen med nogle af de hunder, de kan enes med, og så møder de ungerne, og efterhånden kan vi udvide, sådan at til sidst er hele flokken sammen med ungerne. Det er vores første kuld i år, men vi forventer jo flere, ikke? Jo, vi forventer faktisk en hel sværm. Vi har allerede nu, for uden det her kuld, så har vi 3, som vi ved er drægtige, og der kan være yderligere 2-3 stykker, som kan blive drægtige. Så vi kan godt gå hen og få et regulært løveboom. Det sker der ikke noget ved, fordi vi har lagt op til det i flere år, fordi vi skulle skifte hanner i flokken. Så den er nu ganske lille, så der må komme alle de unger, der skal være. Vi kan godt finde plads til dem her i Givskudsåen.